Jeg hedder Louise, jeg går på Nørresmønder Friskole, og jeg har lavet en GeoKids-mæsk. 2 kilometer foran gletsjeren, der har der engang ligget en lille isbund. Sammen med alle de andre masker. Men så kan I komme ud med jeres mor og far. En masse mennesker, der er frivillige på museet, som har sådan nogle metaldetektorer. De laver hver sommer, og faktisk også her i efterårsferien.